i de gange, jeg har passet Odin, der har jeg været forberedt på, at jeg måske ikke ville have nogen at aflevere ham tilbage til. Så. Sådan lidt ekstra. Jeg mødte jo Krølle ude i gaden i 2013, og vi faldt i snak, og mens vi sad og sludrede, så sad jeg bare kælet og hyggede med hunden, lidt ligesom jeg gør nu. Og det fungerede bare skide godt, os tre, Krølle, Odin og jeg. Og så tilbød jeg at passe hunden, hvis han havde brug for det. Og han var ikke sådan helt afvisende over for det. Og ja, så allerede et par måneder senere, så kom det så i stand. Allerede der i 13, altså når man så på Krølle, så kunne man godt se, at han så lidt skidt ud. Han var tynd og bleg, og det så forkert ud på en eller anden måde. Altså nu er jeg jo ikke læge, men så umiddelbart så tænker jeg sådan lidt mumificeret eller sådan